det ham den store nu? Nej, det er lige han har nogle mennesker rigtig. Og altså, kører ham nu. Nu kører du nu. Og så kan man få det. Jeg ved ikke, om vi presser væk. Sætter på presset, sætter på presset. 6 år fint. Så nu 6 år. Nu 6. Hvad spillet? Ej, det er flot. Bagerste. Du var aldrig til igen hele tiden. Godt spillet. Hvis Donny han måske ikke om, så ligger han så ikke lidt til fødder for mig. Det var mig, der så den er kæmpe. Er det ikke Donny, der lige rører den? Det tror jeg. Hvad fanden var det? Jeg tager noget til den, kan få den tid, den ligger godt. Møjs falde. Han er ikke løbet meget på det sikkert. Jeg synes, at han skal spille sikkert. Han ligner, at han ikke har ret meget. Fordi deres løbning går ikke op. Den falder bare ned. Ej! Down the highway. Jeg er ikke med her, jeg kan se noget på asfalten af. Han er ikke en dig, der. Der er en dejlig kraft, der står op, når den bare får. Der er ikke stress på. Ja, det sker altså bare. Nu skal være sådan noget der. Han gør også lidt nogle... Hvis Tarbi kommer sprinte derude. Jeg tror, man skal have den derude. En bold! Haps! Det er super let at bane, der er brug. Fuck, hvor er der meget plads. Banen er jo kæmpe. Nu er selv der er ude på samme måde. Yes! Her!
Lev. Så ned og spille mod dig. Du forstår det ikke. Kom bare så. Bare for et frit. Slet. Så er jeg nok ved den. Så det er den her. Han skal bare lægge noget med at skrue på, for at ramme sin pande. Ja, det er lidt. Fordi det er sådan, den skal komme hårdere. Den kommer lidt højere nu at kigge. Godt nok efter det. Kan du selv lige bæltprøve det? Hvad? Vi skal bæltprøve kvalitet. Det er kvalitet, det her. Det er høj kvalitet. Det er bare fucking. Det er bare sådan en træk. Det er fuld over til højre venstre. Det er bare lige sådan en træklods på. Snakke. Ja. Det var lige fodboldsko her, det mener jeg. Det er nogle med ham, ikke? Det er for lidt. All sharp. Har du zoomet lidt ind på i hjørnet? Nej. Jeg tør Så ikke. må du lytte lidt op. Jeg tør ikke. Feeling kapitana. Andy. Ja, Andy. Flot, Andreas. Bare send Donny. Hold da op, Andy. Det er fint, ja. Jeg skal bare spille bagud nu. Jeg skal bare ramme en eller anden. Fint. Ej, måske 6. Giv mig det sted. Ja, det skal jeg ramme ham. Så var lidt lavt og lidt noget. Hvis tager vi får Marker nu. Hvis tager, prøv at hvis det er lille åbning, hvor Stil nu. Harper han går ind, tager kommer ud, kommer rundt om. Så er der åbent. Så er der ædermand med ud. Så er der åbent. Så er der ude. Du har set noget. Jeg har set. Det er sådan noget, man gør i Liverpool. Det gør man nemlig. Jeg vil faktisk lige gerne følge den her. Så vi gør ikke sådan Snakes ball. en rolle. Sindssygt. Der grinder. Snakke. Tag den nu op. Det var min prime time. Det var der, hvor jeg var god. Ja, med venstre. Jeg
det I bare to. det gør. Okay. Nu skal jeg have så hården på. Snaden bare på sådan. Endnu på op. Så. Jeg er enig, John. Jeg er så enig. Så er det nogle gange. Men det er, det sker. Det lyder. Det er simpelthen uden at til den der. Det ligger 2 sekser. Hver rammerbring. Hold da op. Det er nice. Så det er udlæg. Det er meget fint. Men også vildt, vi ikke har en. Vi har ikke 2 højrebacks. En til højreback, det vil jeg på at sige. Vi har jo ikke en til højreback. Vi har Tarp og mig, som ikke er højreback. Ja, Det er faktisk ret vildt, han er den eneste. Hvem plejer vi at have før? Hvad? Hvem plejer vi at have? Ej, en bold. Ej, godt. Gus for søren! Det er for meget, hvis man ligger der med ryggen. Men vores ven havde vi som højreback inden bakker. Bucks. For at have backs. Og for også at lade åbne op. Hvad skal det? Det var også være også, han bare gerne vil... Han har ikke været med varm. Ja, det tror jeg simpelthen. Det er ikke også, hvad det er. Jo, det er. Kan vi tage på kigger? Det er sgu en kort variant, du. 3 mod 2. Kør. Han må ikke gå længere, dommer. Hallo. Han må ikke gå derud, jo. Det er jo ikke vores skyld, at vi har nogle fucking gode spillere. Ej, flot skyd for helvede Gus. Ja! Nej. En kort hjørne. Hold da op, mand. Han skal da ikke se tilbage. Nej, hvor er det flot. Det er smukt. Smukt spil, boys. Så lige en på jubelscenen først. Så er det nemt, mand. Snak lige med dommeren derinde. Han er så varm. Så meget gang. Ja, Geo, kør. Ej, hvad nu? Vent. Den vej. Stor. Det er meget godt. Ej, det er en god bold. Det er komisk. Det er min fejlbold, der ligger. Ej. Jeg blev lige der bange. Hvor lang tid er det gået, Mads? 14 minutter. 14 minutter? Det synes jeg, du er allerede på. Det er til en time. Skub lidt! Jeg synes godt, at Harald har udfordret det der. Her tager vi Olaf. Jeg har noget skidt til siden af. Eller bare... Ej, Kevin. Kevin, det point. Skal lige slappe af noget. Dumt et ball, mand. Hvad vil du kalde vores her bare? Ingenting at sige. Tror jeg,
Akanji. Jeg kalder ham en Reservoir. Sløjt. Pøl ned. Måske en Wan-Bissaka. Nej, Wan-Bissaka. Vi snakker om det. Det er bedste hold, der ikke er. Det må du ikke kalde ham. Vi snakker om det. Det må du ikke sige. Det gør ondt at høre på. Ring bare godt. Ring bare godt. James er den bedste. Reece James. Reece. Han kan sgu da ikke lave andet end blive skadet. Han er stadig den bedste højre Det er bare. Reece James i nu. Det kunne have været det her. Men er hvad? Positivt. Jeg tror bare, jeg tror ikke, de har godt lide at blive rørt af fysisk. Ja, det er der, man kender. Det er udelukkende en mandlig. Han har altid det omkring Jyske. Det er meget godt læse sådan det der. Jeg føler også bare farven, man skal Jeg er glad for at lave ballroom til det. Kom nu, Mille. Kom nu. Det er fint. Det er fint. Du har den ikke sådan? Der er helt dårligt. Så er det noget fint. Yes! Fælde, ring! Fælde! Yes! Nu spiller vi, hvem har vi næste weekend? Ikke nogen. Ikke noget? Vi er ikke. Nej, ikke weekend, men træning eller kampfri. Ja. Jeg tror, vi træner om lørdagen. Så har vi kørt. Øj, Marker! Du er så blank. Spil nu, Marker! Marker, Så jeg går for det for 7 år siden. kan vi få ham på bolden? Man kan lave noget fucking noget. Han er så fræk, når han løber med bolden. Ej, en bold! Ej, en bold. Marker. Gør det, Stig! Jeg vil gerne nogle gange have 6'er på den der position. Det er en gave. Jeg havde losset på mål hver gang. Jeg har lavet det væk fra mål. Højst og sikkert. Jeg kunne ikke være en bold. Du må så meget. 6'er. Så er ikke det Nej, gode. nej. Det vil jeg være rigtig god til. Bare nej. Eller 10'er. Eller 8'er. Jeg var faktisk Fik ind på 10. Eller målmand eller hvad? stopper på Målmand? Men så hvad kunne du ikke være? Det er ikke tid på. træner. Det kunne du også godt være. Alle dine gode inputs. Det kunne også være noget der. Jeg har også været skadet med at være træner. Jeg har fået som træner. Men det var tidligt også været skadet. Kom. Elmen. Så står mange mænd i feltet. De æder med mig. Det er det også. Det er ikke. Han virker meget venstrebenet om det, så ikke han. Han er også bare længe. Meget. Hans ben er ramme. Ej, de er jo så lange. Det skal jo bare ud. Han er 70% ben om det. Han er bare ben. Han er ben. Jeg tror, at Tessa laver Han er ben. Jeg laver noget for inspiration. Det er ham bare. Han ser lige sådan lidt kom. Kom bare til at gå der. Det er så klart. Det kan bare noget. Lysing og Torge FCK på kongen. Det er fucking sjovt. Har du set den video, hvor det var jo? Ja. Det er fucking fedt. Jeg håber ikke, I skal spille på den der bane, vi spiller ud af. Så jeg kunne lige se godt med. Nej, det er en god. Ja. Jeg tror faktisk ikke, hvor han gider spille her. 11 nu. Jeg får den lille rød. 11 minutter over Marken. Marken, der er ikke nogen, der følger med Marken dybt ned. Vi skal altså bare slå den dernede. Godt lavet. Hey, kom. Indlæg. Der var heller ikke så mange i feltet, ikke? Nej, de er flere felter end os. I begge felter. Jeg har ro.
Kom igen. Godt, så. Sådan er det nogle gange. Var det deres høje stopper? Var det deres høje stopper, der var glad for den? Hvad? Ja, fodbold der. Tror jeg. Ja, det var. Men jeg tror også, de har en bak, der er glad for. Men når man tænker på sidste år, Lysing sidste år, så er de jo meget bedre. Jamen, jeg ved ikke, at Toiletten var okay, så det var ikke det. Hvad blev jeres kamp mod hjemme? Jeg tror, vi vandt. Det er ikke, om simpelthen. Lysing, Det tror jeg også, men Jylland jo... Den er jo 11 år. Den er 11 år, ikke? til sidst så gælder det. Da de står 5 år, så bliver den står 6 i pause. de fandme... Det er sjovt, Erik. Sakse. Vi æder med alle blevet glade for at sige det. Jeg tror, det har været en del af oplægget. Det er også lidt en kræver sjovt spil. Hvad? Tit kan vores spil blive meget lavt, så det er fint nok bare stå ned. Ja. Hvis vi ikke kører en kort igen, så er vi mærke det. Det gør Vi laver etteren. Vi vælger simpelthen at lave etteren, efter vi har scoret på en kort. Gustav og Mælken. Det virker top underligt. Elme. Det er meget sød bold, eller? Hvad sagde han? Det er okay, Elme, så længe du bare ikke scorer. Det var det, jeg Det hørte. tror jeg kan sige. Det var det, jeg hørte. Det tror jeg kan sige. Kom nu, boys. De er helt nede i hjørnet. Det må de aldrig komme ud. Yes. Spil nu, Donny! Spil nu, Donny! Donny! Han er så fri. Det skal også falde ind, eller hvorfor løber han ikke sprinter? Han er bare i godt humør. Hvad? Han er bare i godt humør. Han har bare lyst til at sprinte. Han har allerede tændt sin GPS. Glæder det. 23 Nej, jeg har ikke lige glædet. Nej, hvor er du dygtig egentlig. Mængde dybt her. Skal jo have mig på. God lyd, John. Afslag. God lyd, John. Ser bare lige sådan her. Han kunne næsten lave service her. Eller noget. Tarp, han er så skudt. Fordi de følger ikke. Tarp skal jo ikke ud og løbe med ham der. Nej, men... Til Marker. God. Ej, ring! Ja, det er til helt flot. Jeg ser han også det for. Følg om Mikkel. Følg om Mikkel. Værsgo. Hey, Mikkel. Mikkel, venstre. Ah, det er min nede. Kom her, kom. Nej, helvede. Det er fandme sjovt. Jeg bliver altså meget lavet. Fuck, hvor er det godt lavet. Jeg bliver meget lavet på noget. Fuck, vil jeg meget gerne være Marker. Her er Markers kort. Så hurtigt. Bare hans pace. Jeg gør alt for at Marcus elsker. Det er sindssygt. Det prøver at gå i Ej, dårligt træspring. Bare vent på det. Bare vent på det. John, hvad vil du gøre fanden for, vel? Hvad vil du gøre? Ja.
svarer til det spørgsmål. 37 mål per sæson. Ude. Udelukket. Alle sammen på Det er ikke etteren. andet. Alle sammen på etteren. Vær så stolte. Gør det. Spiller vi igen? Spiller nu bare. Man kommer op og scorer fra på målene. Vi spiller 11 nu, ikke? Vi skal bare Tager den op, lav 1-2, og vi sparer med døves. De har bare pakket sig. Vi var 2 mand i feltet. Det havde været vildt, hvis det virkede. Nej, gå løs. Bak den ned af. Det er godt til ring, at han begynder at stå i den her. Det er bare noget, lidt for meget trend her. Hans fødefod der, den kan jeg ikke lave. Jeg har fået trænet den fede så meget her på det sidste med Anja? ja, de har lavet meget den der indlægsfølelse til halvvejs. Det skal være. Hvad for en indlægsfølelse? Der hvor stopperne skal op og... Jeg ved ikke, hvad man skal sige. Nå, den der, hvor vi er delt op, eller? Ja. Det er derfor, jeg ikke ved det. Shit. Det fint ikke, det fint ikke. Godt egentlig. Sådan lidt op, for det lønte den lidt op. Kan ringe lidt på bagsiden. Prøv at se nu. Ej! Hvor er det godt. Ej, hvor er det heldigt, der Det er bare et noget at sige. han er virkelig tom, ham der. Det kan man kan se, hvor han er tom. Hvor du være med om? Hvor du være med om? Hjerne. Jeg kan godt se det. Så brænder bare op med den der side. Det er Jarne Lyve. Det var Jarne. Jeg ved det ikke. Det er hjerne for lysen, det der. Hvad laver han nu? Han er ikke på det. Han er bare. Det var så dumt, tror jeg. Og de mister nogle tænder i gangen. Jeg tror, det er noget. Han prøver at skabe nogle penge sammen med nogle tænder. Men hvad er det ikke i Viborg, hvor han er på efterskole? Vejle. Men han er ikke Jeg spiller for Vejle Center. fedt nok at tage sig på efterskole i Vejle. Hvor jeg ikke spiller. Men han er heller ikke god, han er bare højne. Han var løbe. Han var fucking god for os. Ja, men han blev bare løbe. Han kunne ikke noget. Men Sester var god til at sætte det op. Han var bare fysisk monster. Ja. Der var ikke noget fysisk, han ikke kunne. Han kunne også bare hoppe sindssygt højt. Han var på fucking højt, han kunne løbe dagen lang, og han kunne løbe fucking hurtigt. Hvad skete der? Så er det godt ske. Det så fucking sjovt ud. Det så fucking sjovt ud, det der. En minut op, en minut op. Godt lavet. Se tak. Det var det der. Se Marker. Du får Marker til. Sæt ham. Sæt ham. Ej, hvor er god, der. Kom på. Højre. Jeg tror bare, det er han er gødstarten. Spillesten. John, er du klar? Jeg skal lige tage en halvleg. Jeg tror næppe. Jeg tror næppe. Skjus lidt. Skjus. Det er Ja, sygt. det vi igen nu. Det ser vi igen nu. Han ligner en, der ikke kan på fodbold. Han kan jo se det nu. John, det er tid. Nu skal jeg holde min kæft.
Mit postnummer siger mig bager. Okay, godt. Bedste præcision i den ene. Oj! Giver ham lige ned der. Ej, hvad der sker lige nu. En, der hedder Arthur Stemmer i min klasse. Han skal lave collab med Lasse Vestgaard. What the fuck? Lasse har haft. Han har fået noget af ham. Klart her. Nu de har godt masseret jeg føler midtbanen på heller ikke med. Der er snart plads til 6. Jo, men især til 6 har Ej, en vending. Nej. Ej, en vending. Var det Sten, eller den der? Ja. Hold da op, Sten. Hvorfor tager du det? Sådan er bolden, man kan ikke se bolden her. Overvej lige med Ruben på kameraerne. Det er nok med kameramand for Mest United, så. Hvorfor er der ikke nogen anden? Stående kører du bare. Han går bare på en tur. Jeg skal afsted. Hvem er det, der råber lav det? Det var meget dumt. Hvordan er der indkastet der? Okay, for helvede, for helvede. Men prøv at tænke på, at han er med fedt. Der er nogen, der er gået i skole med ham. På vores. Det er fedt, han bliver dommer. Så er der andre, der vælger at gå i gymnasie, eller tage en uddannelse. Igen! Hey! Alex, kom over! Vend igen! Venstre, Harbo! Alex! Jeg er glad for en halvlæg, den rammer Tabi hårdt. Det er jo så zoomet ud der kamera, man behøver næsten ikke gøre noget. Det zoomer så meget ud. Jeg kunne næsten bare stille den i midten, og så bare... Men det giver jo ikke mening, så man kan ikke se, hvad der foregår. Yes, igen Ole! Må du gå! Må du gå! Elite Ole! Hey, læg dig vind dem den! I højre marked! Ring ind! Kom nu, Holmo! Ja,
Lige med ham. Læg dem ind. Kom igen. Kom op igen. Selvfølgelig tjen ham. Hold da op. Der ligger eddernem flot. Det ligger måske ikke. Tager han er bare den monster. Spiller lige sin egen tid der. Stærkt. Tager på det gym. Det er godt at se. Kan du se noget, vi kan? På en også marker. Eller bare pælt ned. Til Harmo! Til Harmo! Ja, Ulla! Kom energi! Den er god! Den er god! Vent! Vi står bare lige. Det var helt godt. Klar, bagved dig. Cool ud. Ja, værsgo. Ved han ikke. Bag dig, Harmo! Fortæller hun. Kom nu med det! Rulle! Kom på venstre! Stå her! Alex! Vent! Højre! Venstre! Hvorfor har vi ikke pres på bolden, gutter? Ja, vi skal pres på nu! Kom nu, Sten! En tag. Ole. Tæller man heller den her i feltet? Det er meget godt, vi kan lever på det bolden. Okay. Det var ikke det, der lå. Der stiller han helt på. Han står meget fint, ham der. Godt ind, det. Åh, ind i midten. Omstilling, kom med. Hjelte. Nej, Hjelte. Satan Hjelte. Han bare sidder og Det er ikke nogen omstilling alligevel. Det var sjovt. Du er altså spejl.
Du bruger nogle flotte ord, altså. Du bruger nogle flotte ord. Langt til. Jeg har taget før på stå. Ja, det har noget skærp, bror. Spil den, Gøs. Ellers også fodspørg. Han er god til sådan en bolig, for til at se voldsomt. Gulli er faktisk virkelig god til at smide sig. Ja. Han får ekstremt mange frispark. Han er virkelig god til det. Men han gør det på en sådan god måde. Der er en, der får nelt der. Klingo. Sten, han står også og afventer. Klingo for sig. Kører lidt i min røvbæl her. God play. Kør dem alle sammen. Kør dem alle sammen, Donaten. Du er nødt for tabt der. U6 er så vent. Kan vi med ind i pausen? Plejer vi ikke? Ja, klar. Kender mig i dag. Vi skal være klar med en lang start. Om 3 minutter. Har jeg kun filmet 12? Føles som 100. Hold kæft, mand. Jeg tror, det er den 30 sekunder. Får en anden pause halvvejs. Hold nu kæft, også. Vi får lige sådan en pause. Der bliver andre jo ikke. Hvorfor jubler de så meget? Men bror, Godt ind med. Godt gøs. Ja, ring. Kom nu, Donny. Kom nu, Donny. Ram bare Donny. Jeg skal komme op. Vi står meget langt nede lige nu. Jeg har aldrig gjort det, når jeg har gået i banen der. Jeg kunne lige så godt spille 10. Jeg ved ikke, hvorfor han giver mig kuls. Kunne? Fordi han ligner Bare driv sig op. Han ligner en, der er voldsomt hurtig. Nej, flot gutter. Spiller vi igen? Flot boys. Flot opbygning her. Når du skal bruge den her opbygning til videoen, er det god.
Virkelig blevet opbygget. Hold da op. Ja. Der var så lang tid til pause. Ja, vi... Den er 16 år. Den er 16 år. Nej, den er 15 år. 16 år. Jeg har lyst til at zoome ind her, fordi man kan ikke se noget. Jamen, det kan man se Elme hernede. Jeg kan få et indsats til Elme i dag. Flot hop her. Den gør han ikke lige her der. Sin hvad, hva'? Sin hvad, hva'? Ja, fint. Bare spil lidt for det. Nu har vi Jarnel i vores side. Det bliver sjovt. Vi har Jarnel i vores side. Det skal nok blive lidt sjovt. Godt. Vi har lyd for Kavi her. Kom. Sig noget mere, Britt. Sig noget mere. Det må han ikke få lov til det der. Jeg er faktisk lidt hurtigt der. Tror du stængt på lige så mange gule kort derude, som vi kan se for? Hvor fik han mange sidste år? Fik han en øverste med der? Så det er ikke kun sidste år, han fik mange. For mange. Han fik karantæne på det tidspunkt. Ja. Han har også bare en gul kort med. Ja. Han kunne aldrig få rødt kort. Nej, han kan kun få gul kort. Og hvis han får et rødt kort, så giver han for 2 gule kort. Jeg har 2. Hold da op, det der. Hvor fanden er der ikke en, der tager ham? Han tænker egentlig... Kommer Slette helt op? Hvordan kommer han nogensinde derop? Slette, han er der resten af nye barber. Barber? Kan han da lige fade? Det er lige fade. Ikke engang fade. Det er ren skin fade. Det er tape. Taper med tape. Hvad, er vi skiftet til flat, eller hvad? Prøv at se så. Ja, det er vi sammen, ikke? Så, den skal vi have. Kom nu. Vent den. Det er helt højt, du sætter dig. Er du dum? Brutalis. Det skal være det der på tabs ryg, ikke? Så der var en hvid streg igennem. Ej, hvor er du god, Marker. Den er bravo, den der. Den er ikke inde i feltet. Oj. Rolig nu, rolig nu. Han giver ikke gul kort til sin klasse nu. Selvfølgelig kan han ikke det. Det var matematik, kammerater. Jeg er sikkert, Marker er sikkert kommet til at lave en selection. Og opgaver. Jeg tror ikke, det er Marker, der har lavet opgaverne i hvert fald. Nej, det tror jeg ikke. Ja. Den smelter.
10 sekunder med. Bare lige 9 og 10 sekunder. For hvad? Hvorfor har du snakket med lige om, nu kommer ret? Hvad har han gjort? Hvad er det, de vil have? Han har fået gult kort. Skal han have dødsstraf eller hvad? Altså, hvad sker der? Det er ikke fordi, han er blevet sneglet, altså blevet af benene ved at falde af. Nok er lavet frisk. De spiller lidt deres egen sikkert, ikke det? Nej, bare roligt. Hvorfor? Det virker mærkeligt, det der. Mangler lidt en 6'er, yes. Så venter over op til en og driv for helvede. Godt sten. Ja, okay. Nå, hvad så er det ikke bare noget, vi bytter? Godt, Sebastian. Og hey, ring. Hey. Så der var et fint kort der. Ja, det er ikke det. Jeg kaster ham jo rundt, jo. Sådan sker der. Han er jo helt ude at flyve nu. Jeg glæder mig til at se Nikolaj Østergaard på banen. Hold da op. Østergaard. Nico. Ej, det glæder jeg mig til at se. Det skal jeg ikke lægge. Formentlig. Godt lavet her. God tanke, ellers god tanke. Det gør det. Det er stadig 3 point. Gutter! For helvede, mand. Jeg kan pres på! Godt forsvaret. Godt kommet, mand. Godt, Vilas. Godt, Slette. Super relation. Tror du, det er bevidst, at dommeren støvler matcher med hans trøje? Det er så meget fedt ud. Jeg tror, han har støvler matcher til alle hans trøje. alle hans sæt. Tror du, han har pink støvler? Er de ikke nogen gange pink på? Meget fedt på en eller anden måde. Lidt til time. Rasmus. Masse tid. Han er 10 år. Yes. Fuck, han er. Hvorfor er det, de på sladesrækkerne bliver blækket? Det er det heller ikke.
Jeg tror ikke, de er vant til, at man går ind og lige nuser dem lidt på benene. De er ikke så glade for det. Lige inden at nusse nosserne. Hvad? Mingus, så er det nu. Debut Kabi. Det er en 50'er i fødekassen. Debut. Og debut, hold nu op. Det er 75 kroner lige her, gutterne. Oj. Sikke en dag. Mikkel, smil til kameraet. Yes. Jeg ved bare, han kan høre mig. Ej, hvor er de glade. Hey, de er virkelig glade for at trulle dernede. Så han er blevet klippet. Jeg ved ikke, om man kan se her. Jeg er lidt taget. Jeg blev klippet i går, for at være frisk til kamp i dag. Ja, det er meget fedt. Lad os lige køre med 3 mand. Vi kan lige trevorket her. Tager han på midten. Marker lad her, tager vinder lige på en tallerken. Kalder ham tallerken, tager. Vi kalder Ø for simpelthen en telefonboks. Godt lavet det her. Godt lavet ring. Ej, det er flot her. Bare for Ø. Klasse Osvald. Det har hvor der spiller 10. Skal være frispark. Ja. Hvad er det, der sker? Fedt, når han lige bliver sådan noget. De vil ikke lige have en... De tænker ikke, det er en idé at tage en træner, der kigge på, måske? Eller... Nej, jeg tror, de har ikke. Nej, de har kun 2 ude på benene. De kan låne shit. De har jo kun 2 ude på benene. Du kan lave en knude. Hvad siger tiden her? Kom. 2 minutter. John, det er 16 år. 3 minutter. Det er 16 år. 2,5. Man kan godt sparke herfra. Hvor han skal sparke. Det er helt... Skal jeg zoome ind nu først? Jeg har lyst til at zoome ind her. Jeg ved ikke, om man skal zoome ind på Mikkels venstre arm eller på målet. Jeg er i tvivl. Den er rent højere. Sæt den lige op, så hvis han kaster op i hjertet, så bliver det. Så skal han også sparke. Hvis han ikke sparker, så bliver jeg sur. Han sparker vores ud på det. Nu kan jeg spille ring. Okay, vi zoomer ud igen. Der var ikke så meget finesse eller hvad der var. Hvorfor kan vi det? Så ved de ikke, hvad de skal gøre. Jeg kan ikke så flat, der har bræst gør det. Det startede flat. Klasse Ø, mand! Ø, han har startet fint. Der er også Ding Dong, han kan også have debut. Det er ikke først. Jeg håber, at han får debut, ellers bliver jeg ked af det. Den med Føde. Føde har spillet her. Kram. Flot spiller her, gutter. Tiki-taka-ball. Tiki-tak. Ram tab i foden, han er. Ram tab indenom. Det er godt, han ikke hvorfor er det også slet, han mejser på det? Jeg var sikker på, at han skulle have givet sig. Ej, det er en god bold. Stop nu af. Okay, John. Nej, vi kan godt lige vente til den går ud. Jeg skal nok være så meget. Der skal være frispark.
sker der? Yes! Jeg vil ikke sige fake ikke har spillet. Ja, det er en gave. Kom nu. Ølmål. Åh. Siger han den med baghovedet? Ja. Ej, det sker der. Kæft, Rik. Shit. Charlie aktion. Det kunne være sygt. Han er klar eller der var lige en lysningsspiller, der sagde, at han rammer bold. Det er også svært at sparke anden væk. Det er også svært at sparke anden væk, altså. Han rammer bold. Han er stensikker. Bolden sidder. Jeg tror ikke, han har et knæ med ham. Jeg får lidt mere under Charlie nu. Charlie han er helt klar, og så kommer han ikke ind alligevel. Charlie, han er ready. Okay, Carby. Hvad skal Carby ud og snakke med nu? Han skal bare have lidt vasser. Ja. Det er milliarder kapital. Og vi har 2 fyser inde, boys. Vi har 2 fyser. Ja, det er også fucking fedt. Det er så stilet at have 2 fyser inde. Hvor mange fyser havde ligesom en der op i hovedet? Ja, det går. Ja, der er ikke hovedet. Det er da sidst om. Det var godt, det var godt. Det er også god for fyser på hjemme. Jamen, den er bag. Der er så mange, der følger med. Der er så mange, der er med. Tager vi fod. Var det klasse, boys? Godt lavet, vi lader. Sten, det er lidt underligt godt. Kom her. Så meget lige nu. Jeg kan sige det der med dommerne. Kæft, vi spiller dårligt, mand. What the shit? Okay, giv ham den nu. Så giver ham den dog.
kan ikke bare ramme en kant. Vi kan ikke bare ramme en kant. Jeg føler igen, jeg tænker sig også på eller Ø, han må godt få bolden. Harbo. Kommer ned på her. Jeg er kun stået i 6 i 5 minutter. Føles som et år. Jeg har sgu afsted her i mindst en halv time. Ja. Jeg fik et chok, kan du sige. Jeg har 14 minutter der til. Jeg skal da hellere løbe det. Ja, for... Han ender sig selvfølgelig i nummer 6. Ja, det er kriminelt. Han skal jo have et meget fejl. Han kan ikke rende rundt med nummer 6. Han skal have sådan noget... Han skal have sådan... Hvorfor har vi også skal sige nummer 10? Jeg tror, det er noget her, faktisk. Det er faktisk det, der gør problemet. Marker har jo nummer 8. Sælge skal bare være glad for, altså. Det er nummer starter med. Sælge skal bare være glad for, at jeg ikke har fået 38. Og få et spil. Han er okay hurtigt. Jeg er glad for, at jeg får den der med på video. Altså jublescenen. Det var en, jeg tror, man lavede syg, så lavede en speedhoppet. Ja. Det er også bare lyset på. Nej, det er han dribler den jo. Han dribler den jo igennem 4 mand. Fuck, hvor er det dårligt. Godt, du spiller så godt. Du spiller så godt, mand! Lidt over 20, hvis der også er selvfølgelig for det er lidt sjovt. Det bliver lidt sjovt. Det er stjulmer. Hvad er det, 6?
Bare på 40. Ja, tæt den bare hen. De kommer ind i 70 minutter. Binding står også klar derude på sidelinjen. Til debut. Så vi bare lige på til gode ekstra. Nej, det skulle vi da klare på vores pres. Vi har vundet deroppe 20 gange. Ja. Klasse ring, mand! Kom ud, kom ud! Jeg håber, han har taget den astma. Han lever i gang. Klasse ring. Kan du bare se kontakten? Det du gør, så. Det er også sådan en ting. Også det også. Jeg lader det så lidt stedet, man gør det. Jeg får noget i sådan noget. Ej, ikke så sten. Ej, det bliver en fyr. Hallo, hey. Der er flere penge. 50'er mere. Plus 25. Nej, det er 50, 50. Ja, 50 uger med Ø og 25 ø, 25. vending. 150 kroner på en dag. Det er fint. Vi tager det. Så 3 point ind. Min ryg. Det var til sidst, du var nede til. Det var til sidst, du var nede. Victor Harbot. Frederik. Det her er Mathias. Godt, Fred. Ja. Det er. Nej. Det er Nikolaj. Klasseøl, mand. Han er der ellers. Kom og sæt det. Han er der ellers på bagerste stang. Kom nu, sæt den op. Okay. Hvem er blevet taget ud så? Nå, det var Mingus. Sæt den ind igen. Jeg har også dybt. Hvem vil dybt? Hvem vil dybt her? Hvem skal jeg spille? Jarl eller Det er Jarl, eller han flyver. Suarez, han må ikke gå ind endnu.
Guldet klart. Du har slet ikke før. Så det er ikke mærkeligt, det der sker. Hvem ser mærkeligt? Jeg gider ikke kigge på den i gang, hvis du er lidt. Ej, boys, kom nu. Ej, boys, det er altså fremragende filmarbejde her for mig. Kom an fra. Han kommer væk med. Vindling. Dybe løb. Vinding dyb. Hvad vending? Ej, kunne du trylle nu? Skal du ringe til vores indlæg? Det er bare 2 minutter. 2 minutter. Hold tæt på, boys. Ryggen til mål, det er helt
underdommeren på slag. Skal han have røg i hvert fald. De må ikke komme ud af den der, boys. Skal jeg på banen? Hvad siger han? Altså, vi har ikke flere udskiftninger her. Det var Charles. Han må ikke komme ind på den. Ej, han er også okay. Men det er jo lidt et problem, hvis man skal have minimum 20, så har vi ikke nogen til, hvis der er nogen, der går i 10 minutter før tid. Han skal være have minimum 20, tror jeg ikke. Hvor? Skal han det er det, ja. Det er, men det er jo sådan, det er jo lidt, altså, ja, det er fint nok, men hvis der er en, der bliver skadet, så er vi fuck. Så kører vi 10 mod 11, og hvis det er sådan en, hvor den står 2-1 eller sådan noget. Ja, der er en, der kan blive skadet i sådan noget 72, så har vi 18 minutter. Ja, hvor vi skal løbe rundt. 18 minutter med i undertal. Og hvis det er sådan mod 93 eller Køge eller sådan noget, så det er altså... Det var 2 følelser med, at de kan fikse det. Las! Så er det bare i felt. Fordi kan skal du have. Satan! Godt, Slette! Godt, sikkert. Ej, kom nu, mand. Der er høje vibes, og der er gode vibes. Der er gode vibes. Boy, skal vi ikke få sådan last minute, sådan 94. minut, hvor Andy kommer op? Andy kommer op på hjørnet, hælder den ned. Har I set det? Han er... Ej, godt løs, sgu. Ham der, mand. Skyd nu! Ding dong, lige kort. Det var en god debut. Satan, Mending. Hvad? Det gør jeg også. Og det var som en 15-spiller. Ej, godt rent!
er ikke bange på det der. Kom nu! Nej. Det er fyldboldet, som næsten har 500 kroner, mand. Stærkt ud! Ja! Kom nu, boys! Jeg har simpelthen på. Boys, over. Er der nogen, der ved, hvor lang tid der er tilbage? Hvis vi starter helt, ikke? 3 minutter. Boys, kom så. Hvad står der her nu? Jeg skal da. Det tør jeg ikke kigge. Jeg skal filme. 86. Nej, 86 14. Kom nu, Vending. Over presset. Kom så. Yes. Ej, den er noget lort. Indkast dernede. Kom lidt ind. Kom ind. Ind for satan. Bare ind for satan. Ikke ned. Ind. Jeg sad ovenhen, så det er godt lige spillet. Jeg lige spille bølge. På bølge. Yes, Harbo. Harbo, han er i sin livsform. Ja, han er vred. Kom så, Vending. Kom nu, boys. Kom ud. Yes, bliv ved. Fint, rolig. Kald mig. Det er der, hvor han bare skal gå væk fra bolden nu. Lad os, når man går hen til, at gå væk. Rolig, bare hold den der, egentlig. Hold den der. Ja jo, Ø er stadig. Vending er stadig. Alle er stadig. Kom igen. Noget vending. Det er bare gået fra os. Yes, Vending. God arbejdsmoral her. Fuck, han er hurtig, ham der. Yes, Ring. Klasse, Ring. Det er der, hvor han bare skal læse noget. Hvorfor skifter du til flade? Vi når ikke engang at presse. Vi kommer til at snakke for en gang, jo. Nej, Osvald, det gør du simpelthen ikke, det der. Det er dumt, det der, Osvald. Boys, vi er lige trådt ind i den 89. minut, boys. Nej, jeg kommer ud og ikke meget til. Der var bare Lysing ikke en fys. nej, hvorfor siger du det? De er ikke en fys. Det er rigtigt. Så skal jeg bare gøre nogle drækangel på dem. Han er køen. Vi kører lidt rundt. Kan jeg kigge på den? Den er stenset, ikke? Han er brækket, den der. Skud. Og de hører bare, ikke? Se ham der lysteknologi, og det er jo sjovt, så vi lader. Han er gay. Nej, det er helt galt, det der. Hvorfor lavede Cristiano til efter ham?
Hvis han er pæredansk, ikke, så er det forkert. Okay, de giver jo hans ben, bror. Det kan jo godt være, at han er sådan fra Sydafrika. Så ved jeg, det er sådan frakken. Solreflekteret. Jeg synes ikke, John har sagt noget på det. Jeg tror bare, han eksisterer derude. Han eksisterer bare derude. Han smadrer også bare en år. De vinder 4-0 mod Southampton, så man går 3 i en U18-kamp. Hey! Det er ikke så det. Der er ikke noget meget til det her. Så hun siger noget selv før. Selv kender du? Selv før mig til det. Se, hvad er der på mig? Tegnfører. Okay, nu kommer vi ned, eller fjerner en eller anden. Ej, men det er egentlig, der er jo klart ud på. Var det egentlig? Zoomer lige ud igen. Jeg tror ikke, Knud ser på hvad der er ikke. Jeg flyver af noget for højre. Der bliver, jeg tror altså, der bliver lagt meget til på det. Der er 2. Der så mange tag derude. Jeg står bare og kigger på hans chest. Han er god. Så det er for... Ja, det er endnu på sin gade, tror jeg. Altså, hele overtiden, hvor folk der ligger noget. Jarne, jeg tror, der er måske på 5 Hvorfor er vi så mange? Jo, det er faktisk fint, at vi er så mange. Tre minutter. 3 minutter. God lydring. God lyd, Tarp, Kabi, klasse. Har Tarp overhovedet sagt noget? Det er præcis det for en show. Jo, det er jo dumt det der. Det er jo bare dumt sagt. Han vælger ikke at bruge stolen. John har ligget med i stolen. Han sidder godt til klasse. Ej. Det er ikke lige blevet med på røven, vi får sådan lidt. Nå. Men okay. Lysen. Det skal man. Men ikke, hvad står du og kigger på endnu, men ikke? Yes. Han er ved at nå den. Det der styrke, vi skal lave. Hvad det hedder? Netblok eller... Nå, er den her op at tabe på Ja, på væggen. springe? Jeg er skånermøber. Hvad sker der? Jeg skulle få Tarp her. Tarp, han er the goat. Han er en trend derude. Han er ikke goat, han er the goat. Han er sgu en trend derude. Godt ud. Skubber ham lidt i ryggen. Det er klasse, det der. Det er klubbekamp. Hvor det der bane, der bliver brugt. Ja. Clear. Det er Harbo. Vending. Ding dong. Kom så. Bliv ved. Godt læst. Kom med nu. Det er jo mig.
Egypt. Ikke alligevel. Sjov. Ej, det gør du godt. Yes, sir. Rigtig beslutning. Kom on. Yes, Binding. Den kom nu. Yes, boys. Kør. Ned i hjørnet. Harbo. Hey. Hvad siger du ham til? Se, I har så kassen træks. Ikke sjovt, når det er mand, der har været først i det der. Giver den.